It's no here. And then we go in elevator. And then we have now elevator now because we have a problem now. And then she coming. And then we here in problem. And we here and the water my day. And here she going. And then there, she there. I see him. Man, we have the problem now. Because elevator, she cannot go away. And then she wait. I'm here, man. We have not to lose. Look how it's coming now. I'm here and going here elevator, and then you can click here. And then she's coming now. You want to see that? Here she's coming there. She's coming there. She open. She open now. She can open now. Wait. She cannot open because we did. I don't know. It's coming now. See, it's open. Then we come here. And here elevator, we can click 1, 2, 3. Now we have the now. Now we can. What is this? We have elevator and here elevator. Here, what is this? It's elevator, and you cannot come here. You will first come in the Denmark. You can come not here because we go away now. Why? Because we go away. And now we're not in elevator, we're here. Now we can study. You have not heard now. And then you have stay here. Here. Then you will here. And then you will here. And then now you want the mine is here. I'm here. You can wait because I'm doing now. I have doing now and we have live. You can go in the elevator. And then you can go in the. I have to go in the camera. She have white here, and then yeah, I'm there, and then I'm here in the white here, and then I can go. Is that gold? And then we have daughter. My daughter, its name is Marta Maria. Cool, nice. And my name, my name is Kia J Dancer Code Lee. Yara by J Dancer Mange Music fordi han kan lide mig. Han vil ikke tage nu, fordi jeg er god til at danse. Og så der og mig cover, så jeg har nogle nye baby. Gider jeg ikke tage J mere. Forstår du det? Og så Jay har nogle børn mere, så danser han selv med hans børn.
Og så gider jeg ikke danse med ham mere. Jeg vil aldrig danse med ham. Han er ikke god til danse. Jeg er god til dansen. Men, og så hvis hun danser, så står der, jeg gider ikke mere danse med dig. Og så hvis du har, fordi du har baby, gider jeg ikke, fordi du vil ikke have mig. Så hvis du siger, du gider ikke med mig, og så gider jeg ikke kysse lidt mod dig, men og så hvis du kysser mig lidt, og så gider jeg ikke, jeg skal løbe og gemme, fordi jeg kan ikke lide nogen. Der er nogen, der vil kysse mig. Det er kun min mor og Tita Michelle og Mama Luz og alting, men ikke dig og Tita Rose. Jeg gider ikke, fordi du har baby. Så hvis du ikke har nogen baby, altså du må godt danse med mig. Det var der, jeg taler på dig. Fordi jeg kan ikke nogen, der vil danse med dig. Så der er nogen, der vil gerne danse med dig, så vil du ikke gerne danse med mig. Så han er god til danse, og så gider jeg ikke danse mere med dig. Sådan der. Fordi jeg kan ikke lide, hvis der er nogen, der vil gerne vil kæreste med dig. Jeg gider ikke. Det er kun mig. Og så står der, Kia, jeg gider ikke, Jay, jeg gider ikke danse med dig, fordi du har nogen, han er god til danse, så du vil gerne danse med ham. Og gider du godt stop, når altid holdt mig. Jeg gider ikke, og så hvis du holder mig. Og så hvis du holder mig lidt, så gider jeg ikke mere. Så går jeg nogle nye sted, og så kan du ikke finde mig. Og så er det jul, og så gider jeg, så vi det ind hjem, og så gider jeg ikke røre noget, så gider jeg ikke se noget med dig, og gider jeg ikke sige dig, og gider jeg ikke røre dig. Alting. Jeg gider ikke nu. Så skal jeg til så lade være med at holde efter mig. Og så hvis du holder efter mig, og så gider jeg ikke, og så ringer jeg, og så går jeg på ny plads. Så skal jeg gå og cykle, så kan du ikke løbe så hurtigt, fordi jeg gider ikke lege med dig. Så hvis du holder efter altid mig, og så slår jeg dig, så vil jeg ikke lege med dig. Så hvis du leger med mig, og så gider jeg ikke lege, så vil jeg ikke holde efter dig. Fordi jeg kan ikke lide nogen, så græder jeg bare, og så kan du ikke med mig. Så kan du gider ikke bare stoppe og holde efter altid mig. Gider ikke, fordi du har nogen, der hvis det vinder. Og så gider du ikke bare stå med mig, og så kom du bare. Sådan det skal man gøre. Der står, jeg gider, se det står, jeg gider ikke danse med dig. Men vi skal nok komme, men der står noget her. Kan du læse det? Kan du ikke det? Skal jeg hjælpe dig med at læse det? Okay, vent. Jeg skal lige tegne noget. Sådan. Her står. Og så hvis du har nogen, der er, og så hvis du har nogle pige, der vil gerne danse med dig, og så gider jeg ikke danse med dig. Og så hvis du ikke har nogen pige, og så jeg vil danse med dig, står der. Og så skal du holde efter mig, og så gider jeg ikke. Og så kan du ikke løbe så hurtigt, fordi jeg er god til cykle. Men
Og så hvis jeg faldt ned, så må du ikke hjælpe mig, fordi jeg gider ikke. Sådan her. Og så hvis jeg er ondt på mine ben, og så må du ikke hjælpe mig. Så Ali er død, og så må du ikke hjælpe mig. Så jeg står bare der altid, og dør. Se. Var den ikke flot? Jo, det var flot. Og så, fordi altså... Der er min computer. Var det ikke flot? Jo, den er så flot. Men... alt det har jeg købt, alt hus, alting. Fordi der er nogen, der vil gerne have det her, alle hus. Så gik jeg bare, og så tager mig. Så mangler jeg penge på mit hus. Fordi jeg kan godt lide penge. Men... okay, så fortæller jeg det. Min mor må på arbejde, og så mig, jeg skal her.